Ja, nemlig ja. Ja, lige her, kom her. Ja, nok herinde, ja. Er vi her klar? Skyd ud af øjne for helvede. Stavs for helvede, for et hav, du har ikke helt skid herude, jo. Ja, jeg kan se en døjt her. Nej, siger han så. Jeg fik taget 2 billeder.